til myren, og vi har her lidt af mellem spændt på, hvordan det går med det venner arbejde. Næste er så smiderhunden, som kommer. Det er der stor chance for. Så skal vi se sendingen Peter Smeichel. Nej, man skal tro på, at man ikke gør det. Ja. Se hvad hun siger. Man skal tro på det, se nu, at man ikke gør det. Yes. Det er faktisk... Super, fint. So far. Så er det fri ved fod. Men det går. Det kan hun. Det kan hun. Det er nemlig måde, som jeg har lært. De er så umiddelbare, så nu små fiser, ikke? Ja, det er det. Kør og gokke, siger Lars. Det er hvor det skal være. Hun er ikke meget for at være ud, men... Nu skal du komme ind. Det var godt. Vi er stadigvæk glade. Ja, det er vi sgu. Er vi stadigvæk glade, Sjone? Meget. Ja, det var meget. Godt. Ja. Er det frit søg, går ud fra? Ja. Ikke ret meget. Lidt. Lidt. Altså, men et fritsø for en begynder, det kan hun. Det bør hun kunne. Jeg er spændt på med den store kanin, de altid snakker om. Ja, der er vist to kaniner. Og det er en kæmpe hos os. Ja, det er det. Mellem. Det er det, jeg mener. Fordi jeg skulle tage en kanin, men vi har nok ikke trænet ret meget med kaniner, altså hård og vildt. Nej. Så størrelsen på den. Hvad? Ja, vi løber ind og kigge. Vi løber ind for at kigge. Vi må gerne gå ind og kigge. Ja. Så undskyld kameraføringen. Men ja. Der står nogle friske udlæggere, som snart er fyraften.